goddag. Mit navn er Michael. Og mit navn er Emilie. Vi vil gerne invitere jer til vidensbastionen Dog 1. Den rummer nemlig 200.000 bøger. Det vil være meget interessant at finde ud af, hvordan de holder styr på så mange bøger i biblioteket på Dog 1, og hvordan biblioteket fungerer i det hele taget. Ja, det vil også være spændende at finde ud af, hvor bøgerne egentlig kommer fra. Selvfølgelig bliver de skrevet af en forfatter, men hvilken rejse gennemgår de, før de lander på et bibliotek eller en boghandel? Jeg har læst mig frem til, at teksten, som forfatteren skriver, kommer hen på et forlag. Derefter bliver de trykt på et trykkeri, og bagefter kommer de hænderne på en bogbinder, der binder bøgerne. Alle de steder skal vi besøge. Jo, selvfølgelig skal vi det. Og vise den til vores seere. Så bliver vi selv og alle andre oplyst om, hvordan bøger bliver til. Vi har allerede talt med en biblioteksdirektør, og vi har talt med en forfatter, og vi har set, hvordan det ser ud på et forlag. Lad os se, hvad der sker på et trykkeri. Kom. Goddag, mit navn er Michael. Og mit navn er Emilie. Vil I præsentere jer selv? Ja, jeg hedder Allan Værk. Og jeg er 61 år, og jeg har drevet det her trykkeri i 40 år i år. Og så kan vi så hen ad vejen finde ud af, hvad jeg ellers skal fortælle jer om. Selvfølgelig. Jeg hedder Benedikte Værk og er 29 år. Jeg er Allans datter og har været her i 6 år efterhånden. Så ikke helt så lang tid. Det kan du nå endnu. Det er dejligt at møde jer her i Værks Grafiske Hus. Vi vil meget gerne finde ud af, hvordan en bog bliver til. Vi har allerede talt med en forfatter og været på et forlag, men vil I fortælle, hvordan det fungerer her på et trykkeri? Ja, hos et trykkeri, man kan lave bøger på mange måder, men vi har enten så får vi sådan et eller andet sendt via en computer, hvordan siden skal se ud, og så sørger vi for, at de bliver trykt ud på noget papir, og der bliver sat omslag om. Vi har også layouter og grafikere, hedder det i vores verden, som bestemmer, hvordan sådan nogle bøger, for eksempel det, der ligger her, hvordan man placerer billeder og tekster. Det her, det er sådan noget, det vi arbejder med. Men der kan I få lov til at se vores maskiner senere hen. Jeg er selv uddannet i det, der hedder bogtilretlægning. Det er min første uddannelse. Og det er simpelthen, hvordan bøger skal se ud. Og så går vi meget op i, som er meget vigtigt for os, at de skal være læsbare. Vi ved noget omkring forskellige skrifter, hvordan de ser ud, når de bliver trykt på forskellige typer papir. Og det gør, at det ser lækkert og fint og læsbart ud. Vil I fortælle om Værks Grafiske Hus? Jeg har som sagt været her i 40 år i år, og firmaet er 3-4 år gammelt. Det var min far, der startede den ind i Anholtsgade, ind i Aarhus Centrum, i noget, der hed Modtryk, som i dag er et forlag. Det var han med til at starte. Det er det forlag, vi var på, nemlig. Ja, og det var min far faktisk en af grundlæggerne af i sin tid, for mange år siden. Jeg gik på en skole i København, der hed Grafisk Højskole, og der fik jeg den uddannelse, der skulle til at drive en grafisk virksomhed og drive trykkeri. Det er så startet det, og i dag så er vi 14 ansatte, der arbejder her i Højbjerg. Og vi har grafikere, det er dem, der bestemmer, hvordan det skal se ud. Så har vi trykkere, det er dem, der trykker det ned på papiret. Og så har vi også det, vi kalder bogbindere, det er dem, der laver det færdigt, sådan at de enkelte papirer det bliver samlet i en bog, som det her, eller som med en spiral omkring, hvis det nu for eksempel er en malebog. Vi laver alle mulige ting, der kan trykkes på papir. Hvorfor har du valgt at trykke bøger? Hvis jeg skal sige det ganske kort, så fra jeg var 14 år, der vidste jeg, at jeg ville lave det her. Og jeg har haft lyst til det lige siden. Så jeg spurgte en af dem, som jeg stoler meget på omkring, da jeg var de her 14 år. Hvad skal jeg, hvis jeg gerne vil drive trykkeri en dag? Han sagde, at du skal tage en studentereksamen. Gerne en sproglig studentereksamen. Og så skulle jeg gå på en specialskole i København, hvor man lærer at drive sådan nogle ting. Og det startede det. Og jeg har ikke fortrudt det en eneste dag. Jeg går altid glad på arbejde. Hvornår begyndte man at trykke bøger? Ja, altså, i vores del af verden, der siger man, at det var Gutenberg, der begyndte tilbage. Jeg kan ikke sige, om det var 1600, eller hvornår det var. Men han var en munk, der lavede Bibelen i typer.
hvor han simpelthen samlede hver eneste bogstav, fik sin egen lille stift, og der trykte han det, der hedder Gutenbergs Bibel. Og det er nogle af de mest værdifulde bøger i hele verden i dag. Dem kan man se nede i Tyskland. De er trykt med guld og flotte farver. Så Bibelen var den første trykte bog. Hvordan har det ændret verden? Det har ændret verden i den retning, at når du har en bog, når du læser bøger, når du læser blade, så bliver du klogere. Så ved du også, hvordan man kan beskrive ting, og du lærer om, hvordan forskellige mennesker ser på verden. Og så har I jo også oplevet det sikkert i skolen, hvis I har en bog, I skal lære. Ja. En matematikbog, en læsebog. Så der bliver man klogere. Man bliver klogere, og man bliver gladere af at læse bøger. Har du nogle helt gamle maskiner? Ja. Vi har en gammel maskine, det hedder en fluesmækker. Og den er gammel, det er sådan, man står med et hånd og trækker ned et håndtag, og så bliver papiret på ind og ud igen. Den er tilbage fra omkring 1930, så den er snart 100 år gammel. Man brugte den under 2. verdenskrig, hvor modstandsfolkene lavede det, vi kalder flyveblade. Det var sådan en informationsblade, der blev sendt ud fra modstandsbevægelsen, dengang Danmark var besat. Det blev trykt på sådan en maskine. Men de bliver ikke brugt i dag. Det er kun som form for museum. Hvad skal man vide for at trykke bøger? Det kommer an på hvilket niveau det er. Hvis du er forfatter, så skal du vide, at du gerne vil lave en bog, og så kan du komme ud til os eller til et forlag, og så kan du få hjælp til det. Men ellers, det du skal vide, du skal af med noget viden, vil jeg sige på den måde. Du skal have lyst til at fortælle nogen, hvad er det, jeg gerne vil fortælle verden? Hvad vil jeg gerne fortælle mine venner? Og det skal du så få lavet en tryksag ud fra. Det kunne være, fordi jeg har lagt den her frem. Hvis nu for eksempel, at du er helt vild med heste, så er der en her, der har lavet alle islandske hestes farver og lavet sådan en flot plakat. Og den sælger de så. Det kunne det være. Jeg har en anden en her også. Det er en, som har lavet en tegnebog til jeg ved ikke hvad, det må vel være, når de begynder med, hvornår gør de det? Som 4-5 år. Men det er så en, der har lavet, hun har så tegnet de her tegninger, og så har hun lavet en bog, og så kan folk sidde og male dem. Ja. Hvilke uddannelser har I som trykker? Vi har nogle uddannelser, så, hvor vi kan sige, at vi er trykkere. Det hedder en grafisk uddannelse. Man går på teknisk skole, og der går man 4 år i lære, enten som det, der hedder mediegrafiker, eller som teknisk grafiker. Det er de to uddannelser, vi har. Det tager 4 år, og det kan man læse i Aarhus, Herning, Kolding, Odense og Roskilde. Hvordan vælger du dine medarbejdere? Det skal være gode mennesker. Jeg vælger dem ud fra, at det kommer an på, hvad de skal lave. Hvis det er en, der skal sidde som grafiker, så skal de være dygtige til dansk. Fordi de skal kunne skrive og læse og sørge for, at ting er fejlfrit. Og hvis det er nogle trykkere, så skal de være gode med deres fingre, sådan at de kan mærke på et parti, at de kan betjene en maskine. Vi har jo store maskiner nedenunder, som kræver, at man har noget teknisk snille. Men den måde, jeg vælger allerbedst, det er, at jeg prøver at snakke med dem. Og hvis jeg mener, at de er gode sammen med dem, der er her, så de er en del af en gruppe, hvor vi fungerer godt sammen, så bliver de ansat. Det skal være samarbejde, teamwork. Yes. Yes. Hvilken karaktertræk ved mennesker sætter du stor pris på? Jeg kan godt lide humor. Humor. Ja. Og så skal man også vide, hvornår noget er alvorligt, og hvornår noget ikke er alvorligt. Altså, i min verden, der skal man kunne have meget, meget travlt, uden at blive sur og tvær. Man skal i de voksnes verden, vil jeg kalde det stress, at man skal have en faktor, som gør, at man godt kan leve, selvom man bliver presset lidt. Vi har travlt. Vi har mange gange meget travlt. Når for eksempel vores trykmaskine kører, så kører den omkring 60.000 A4 i timen, hvis I ligesom kan forestille jer det. Ark igennem, bam, bam, bam. Og det skal man kunne lide, og synes, det er sjovt. Men så vil jeg også gerne have nogen, der er kreativ. Når det er en grafiker, så skal de være dygtige til at kunne se på billeder. De skal forstå noget om farver, og de skal forstå, at der er forskel på forskellige skrifter, sådan at noget, det kan sættes op, sådan det ser flot ud. Hvilken karaktertræk sætter du pris på? Jeg tror specielt det her med, at vi skal kunne fungere sammen, fordi vi, altså selvom det er en stor arbejdsplads, så er vi rigtig tit rigtig tæt. Så vi bliver kastet meget frem og tilbage i, hvem man skal arbejde sammen med. Så vi er nødt til at kunne sammen, alle sammen. Man skal kunne lide de mennesker, man er omkring. Ellers så kan det meget hurtigt blive en lang arbejdsdag. Så det tror jeg faktisk er det vigtigste her med den baggrund, vi har. Men nu fortalte du lidt om, hvad du synes om at være på en arbejdsplads. Noget af det, som også nu her, hvor vi har haft corona, og rigtig mange har haft deres far og mor til at sidde og arbejde derhjemme. Et trykkeri som vores, der arbejder man ikke hjemmefra. Vi er alle sammen afhængige af den anden. Den ene, som laver det klar til tryk,
skal arbejde sammen med ham, der skal lave pladen, der skal trykke maskinen, så er der en trykker, der skal trykke, og så er der en, der skal lave papirerne færdig. Så vi er alle sammen afhængige af hinanden. Så det med hjemmearbejdspladser, det eksisterer slet ikke i vores verden. Hvordan fungerer trykkeri? Det fungerer ved, at vi får noget ind, som skal ende med at blive en tryksag. Altså det, vi får noget materiale ind, nogle tekster og nogle billeder, det samler vi så, og så laver vi en trykplade, putter det i en trykmaskine, og så laver vi det færdigt. Ligesom for eksempel den her, som er, hvis nu man er interesseret i fodbold, det er der også nogen, der synes er en sport, så der er simpelthen en grundbog i, hvordan man laver forsvars- og angrebsåbninger, og så er det simpelthen en beskrivelse af det. Der snakker jeg så med en tidligere Superliga-træner om at lave den her, og han har så ideen til, hvordan han har taget billederne af de her forskellige fodboldsituationer, så samler vi dem med tekst, og så trykker vi dem og sætter et omslag om, og så bliver de sendt ud i klubberne, og så bliver de brugt til at lære trænerne, hvordan de skal træne deres unge mennesker. Hvad betyder en familievirksomhed? Ja, det betyder, at vi som familie er meget sammen. Benedikt arbejder, jeg har arbejdet sammen med min far i 4 år, inden jeg, altså, hvor jeg så kom med. Og vi arbejdede sammen, til min far var næsten 70, og nu bliver han 89. Det vil sige, at man er meget sammen som familie. Min kone, Lisbeth, som er Benediktes mor, arbejder også her i firmaet. Så vi som familie er rigtig meget sammen. Og jeg synes, det er hyggeligt. Det har selvfølgelig også, at når man er så meget sammen, så lærer man også hinanden godt at kende, og så lærer man også, hvornår man skal lære at holde sin mund. Jeg ved ikke, om du har lært det, Benedikt, men ja. Ja, altså, min far mener, at jeg kun har fritid, fordi lige nu der er på barsel. Men jeg føler ikke, at jeg har særlig meget fritid i mit liv. Det er arbejde og aflevere, hente i dagpleje og små børn og... En gang imellem, så har jeg tid til at sidde og hækle og være lidt kreativ, men primært så handler mit liv om mine 2 små børn lige nu. Men før i tiden havde du travlt? Før i tiden havde jeg travlt. Jeg havde travlt, og Benediktes mor havde travlt med at køre dig til alle mulige stævner og konkurrencer. Der fyldte taekwondo meget i dit liv. Rigtig, rigtig meget. Jeg har trænet taekwondo i 10-15 år af min barndom og ungdomsår, og til sidst var vi jo oppe på at træne flere gange om dagen, og det var styrketræning om morgenen, og taekwondo-træning om aftenen, og stævner og træning i weekenderne, og udlandsrejser hver måned, hver anden måned. Så det har fyldt vanvittigt meget, så jeg har altid været vant til at have travlt. Det er så også noget, der gavner på en arbejdsplads som vores, at vi er vant til, at der er lidt kaos på, og og nogle gange også vant til at sige pyt til nogle af tingene, man måske ikke altid lige når at få med. Men vi er vant til at have travlt, og nok også gode til at prioritere vores tid. Så når vi har en time eller 2 til at slappe af, så er vi også rigtig gode til at gøre det. Fordi at vi er vant til, at de timer de kommer ikke så meget. Og så spiser vi sammen hver søndag? Vi spiser sammen hver søndag. Også selvom vi arbejder sammen hver dag. Hver søndag. Så mødes vi. Så mødes vi og spiser sammen. Så det har vi gjort i lang tid. Ja. Og så har vi Benediktes bror, Nikolaj, som ja, han er 3 år, 2,5 år ældre end dig. Han bor i USA i dag, og har ligesom Benedikte gået på international skole. Og han har så et job derovre, bor lidt uden for New York. Og ham har vi så med på Skype, og så er familien samlet. Ja. Ja, og sådan er det jo. Hvad laver en direktør på et trykkeri? Direktør, det er ham, der bestemmer. Og jeg har været direktør
fra jeg var 21 år. Jeg har aldrig prøvet andet. Så det har været mit liv. Men jeg opfatter det mest sådan, at der er en, der skal bestemme til sidst. Og det er mig. Men jeg vil helst undgå at bestemme for mig. Jeg vil gerne have de folk, der er her, de kan bestemme selv. Og jeg har knalddygtige folk, det kan de også godt. Du fortalte jo, at du har drømt om at være arbejde på et trykkeri, siden du var 14, men har du altid været direktør på et trykkeri? Ja, det tror jeg. Fordi at jeg startede med, altså jeg startede virksomheden, noget der hed Værks Fotosætteri, for ja, der tilbage for små 40 år siden. Og når man er den, der starter, og du er den, der ejer det, så er du direktør. Jeg bruger ikke navn direktør. Jeg kalder mig bogtrykker. Og det er ligesom, man har en tømmermester, man har en skomager, man har en bogbindermester, forlægger og sådan. Det er sådan en titel, så jeg kalder mig selv bogtrykker. Selvom jeg laver mange andre ting i bøger. Hvilken andre ting er du engageret i? Jeg har altid været engageret i alt muligt. Altså, da jeg gik på folkeskolen, på Holbæk Skole, ikke så langt herfra, der sad jeg i elevrådet. Jeg har altid dyrket sport. Jeg har været konkurrencesvømmer, spillet elitevandpolo. Jeg har altid været interesseret i sport. Og så har jeg også været det, man kan kalde politisk engageret, samfundsmæssigt engageret. Jeg har været med til at starte en international skole her i Aarhus. International School of Aarhus. Og jeg har også været engageret i energisektoren som bestyrelsesformand for det, der hedder Auer Energi, som er et af Danmarks største energiselskaber. Og det, vi arbejder med der, det er, at vi sørger for, at der er lys i kontakten, og I kan lade jeres iPads og telefoner op. Vi sørger for, at strømmen kører. Det er en stor virksomhed. Hvad laver en formand? En formand for eksempel Auer Energi har til opgave at sørge for, at virksomheden fungerer godt. At der er penge til at betale det, man skal betale, og at man også tjener nogle penge. Og så sørger man for, at dem, der leder virksomheden og medarbejderne, har en god arbejdsplads. Det er mit job. Okay. Det laver jeg i min fritid. Allan, vil du fortælle om dine projekter? Du har jo ved siden arbejdet, men også i arbejdet. Ja, altså, jeg har mange ting. Altså, man kalder det projekter eller bolde i luften, det som man ligesom siger det. Ikke? Men altså, til daglig, så møder jeg på arbejde hver dag lidt i klokken 7. Og som oftest er jeg hjemme fra arbejde klokken 6 om aftenen. Det er min faste arbejdsdag. Og så har jeg i nogle perioder har jeg så møder 2-3 aftener om ugen også. Så jeg har brugt meget tid ved siden af. Og det gør man også, fordi at jeg er gift med Benediktes mor, og hun ved, at jeg er meget optaget af mange andre ting. Men jeg har før, hvis man tænker tilbage på dengang, jeg startede med at gå på arbejde. De første 7 eller 8 år, jeg gik på arbejde, der havde jeg aldrig fri. Jeg arbejdede både lørdag og søndag og hver eneste dag. Og det har jeg gjort igennem lang tid. Det er så blevet bedre nu, så jeg er nede på de her 8-9-10 timer om dagen. Ved siden af har jeg så også altid haft lyst til at lave andre ting. Og der har jeg fortalt jer lidt omkring det her med min sport. Tajim, jeg har også trænet hunde. Jeg har trænet sporhunde og gået konkurrencer. Og jeg tror egentlig, at hvis man er et aktivt menneske, så er man hele tiden på og laver noget hele tiden. Jeg kan sagtens slappe af, det lærer jeg, når jeg laver tajji. Men generelt så kan jeg godt lide, at der sker mange ting. Og jeg kan godt lide at tage ansvar. Og det har jeg så også gjort blandt andet som formand for nogle foreninger, hvor jeg ligesom har sagt, hvis det her det skal blive bedre, så gør vi sådan. Og det har jeg så brugt en masse tid på. Det er ikke altid lykkes. Og selvom jeg er glad for at gå på arbejde eneste dag, så har vi også det der, når vi laver fejl. Eller hvis folk bliver syge eller kede af det, og hvis der er nogle kunder, der ikke går så godt for. Der bliver man sådan en del af at prøve at hjælpe hinanden. Så det er et spørgsmål om, at den tid, jeg bruger, den prøver jeg at bruge rigtigt. Og så tage nogle beslutninger. Hvad er det seneste projekt, du har lavet? Ja, altså, udover at være på arbejde her i dag, hvor jeg også skulle bære rundt på mit barnebarn, så har jeg i går aftes som bestyrelsesformand i det, der hedder Auer Energi. Vi har i går købt halvparten af Danmarks største vindmøllepark på land. Det er en kæmpe stor investering. Og det har jeg været glad for. Det har jeg arbejdet meget med. Jeg har også arbejdet med, ved siden af det her, og arbejdet med ladestandere. Det man bruger, når man har en elbil, og skal putte strøm på den. Sådan et selskab har jeg også været med til at starte. Og det betyder meget for mig. Hvorfor er det vigtigt for dig at deltage i alle projekter? Det ved jeg ikke. Men jeg har altid haft det sådan. Sådan er det jo. Jeg har altid godt kunne lide at engagere mig.
Vi har også en forening inden for den grafiske branche, der hedder Grafcom Østjylland. Det kalder man grafisk kommunikation. Det er den måde, man taler på, og man trykker ting. Der har jeg også været formand, og det er jeg stadigvæk. Jeg kan godt lide at være med til at bestemme, hvordan tingene kan blive godt for andre mennesker. Du kan ikke lide at kede dig? Jeg kan ikke lide at kede mig. Det gør jeg også sjældent. Ja. Intelligente mennesker keder sig ikke. Det er sundt at kede sig. Ja, nej, ja. Hvorfor har du lyst til at forberede verden omkring dig? Det ved jeg ikke. Jeg tror, at jeg vil gerne, hvis jeg kan være med til at lave nogle ting, som gør det bedre, så har jeg det fint. Og jeg tror, at man enten så har man lyst til det, eller så har man lyst til, at andre gør det. Jeg har meget svært ved at være med i et eller andet, hvor jeg ikke synes, jeg kan gøre det godt, eller gøre det bedre. Så det er, og det er jeg også sådan til dagligt med. Når folk kommer og afleverer et eller andet, de gerne vil have lavet en flot bog, så følger jeg også det min opgave at lave den så flot som muligt. Hvor henter du din inspiration og energi fra? Vi har hund. Og det at gå med en hund, det giver meget inspiration. Men energien, den har jeg har i over 20 år dyrket det, der hedder tai chi. Det er sådan en kinesisk kampsport, som jeg dyrker og træner. Hver eneste mandag aften, det er min hellige aften, der tager jeg til Randers, og så træner jeg sammen med en gruppe derop. Og tai chi er ligesom alt andet sport, det er noget, der giver dig en fantastisk energi. Du tømmer hjernen og får en masse kræfter ind i kroppen. Er det trykkeri miljøvenligt, der vidste det? Hvordan sikrer du så det? Det er sådan, at vi er det, der hedder Svanemærket. Det er sådan et mærke, et prædikat, man kan få af staten, hvis det er, man driver en miljømæssig forsvarlig virksomhed. Vi har sådan det, der hedder en Svanemærke-licens, som vi kan trykke på vores tryksager, og så skal vi leve op til nogle miljøkrav, der gør, at papiret skal primært være genbrugspapir, vores farver skal være uden ekstra kemikalier osv. Det sørger vi for, og det har vi et certifikat på. Yes. Og så også en sidste ting, jeg nu afbryder dig. For eksempel det strøm, vi bruger her i huset, det kommer kun fra vindmøller. Kun fra vindmøller? Ja, kun fra vindmøller. Det er også en måde, man kan gøre det. Og det er jo meget strøm, så det er maskiner der. Ja, men der er også mange vindmøller. Ja. Skal det også være. Læser du alle de bøger, som der bliver trykt på trykkeri? Nej. Det kan jeg ikke. Altså, det kan jeg ikke. Men der er nogle af dem, jeg læser. Men jeg er mere interesseret i, hvordan de kommer til at se ud. Altså, hvordan man løser det, hvordan man gør det læsbart. Og hvordan man for eksempel, som sådan en plakat her, som Benedikt også har været rodet ind i, altså hvordan man får sådan noget til at passe sammen og få det lavet. Vi laver her på firmaet omkring 300 bøger om året. Og det vil sige, at jeg skulle sådan set læse en bog om dagen. Og det gør jeg ikke. Jeg læser to aviser, men jeg læser ikke alle bøger. Men der er der nogle få, jeg læser. Eller læser noget af den. Hvilke bøger kan du lide at læse? Jeg kan godt lide at læse bøger om folk, der har udrettet noget, for eksempel i politik. Og så har jeg så også både tænkt over, jeg kan godt lide at læse om politik og udenrigspolitik, hvordan det sker, og hvordan verden hænger sammen. Det kan jeg godt lide at læse. Og så kan jeg også godt lide at læse tegneserier. Ja, det må jeg jo. Det er jeg helt vild med. Og jeg har så nogle bøger, som jeg læser tit. Jeg har den her, som er min grundbog i tai chi, den læser jeg til, hvis jeg synes, at der er nogle ting, som jeg ikke har gjort rigtigt. Så går jeg ind og læser den igen. Og så den her bog, den læste jeg lige inden jeg startede med at blive selvstændig. Den her bog har jeg læst måske 50 gange. Den hedder Født Vinder. Og den, når jeg sådan ligesom gør, så en gang imellem, så går jeg tilbage og læser den. Og så bliver jeg inspireret, og så får jeg nogle gode idéer. Hvem skal være direktør på værksgrafiske hus efter dig? Det får vi se. Men der er et godt bud, der sidder her ved siden af mig. Ja. Så det kunne være Benedikte. Men det skal Benedikte selv bestemme. Hvad skal man vide og kunne for at være direktør på trykkeri? Det tror jeg, jeg skal bruge de næste par år på at finde ud af. Jeg har ikke været på nogen måde direktørstilling. De år, jeg har været her nu, og det tror jeg har været rigtig, rigtig sundt. Både for mig og for firmaet. Så det ved jeg ikke endnu. Men jeg tror, jeg har et godt bud. Og en kreativ leder og tålmodige leder, jeg tror, det er nogle grundsten. Men det er planen at finde ud af det de næste par år. Et godt råd til Benedikte, det kan jeg huske, min far sagde til mig, da jeg var ikke ret gammel. Han siger, hvor Herre har skabt dig med to ører og en mund. Det er godt at lytte. Er der en bog, som har en speciel betydning for dig, og hvorfor? Ja, den jeg havde op før, den har jeg læst flere gange, fordi
den fortæller sådan lidt om, hvordan man skal behandle hinanden her i livet. Så den har jeg læst flere gange. Men ellers så... Nej, jeg kan godt lide... Jeg kan glædes mig over at sidde og kigge i en bog uden at læse den. Også. Bare ved at sidde og kigge, hvor smuk den er lavet. Så det har jeg også. Eller kommentere på det, hvis ikke jeg selv har lavet den. Ja, hvis der så kan jeg, hvis jeg kan finde fejl eller mangler, så kan jeg også... Ja. Generelt er jeg glad for bøger og viser, ja. Er der så en bog, som der har en speciel betydning for dig? Altså heroppefra, der er det nok dem her, der har haft mest betydning. Den her, fordi det var det første store projekt, jeg var med ind over. Det var Miljøstyrelsen. Det var Miljø- og Fødevarestyrelsen, der skulle have nogle bøger om, var det truede dyrearter. Ja. Hvor vi så på en eller anden måde skulle have en plakat med klistermærker og en bog, og det hele det skulle være samlet, og det var et kaos, men vi fandt ud af det, så man kan... Okay, nu er den gamle, så nu kan jeg ikke love, at de virker. Men så skulle man så tage de her klistermærker og læse om, hvor er den her dyr truet henne, og så kunne man så sætte den på det gældende land, og så skulle man have den af igen. Så det var en af mine første store projekter. Altså den fylder meget for mig. Og så har vi lavet taekwondo-bøger, som jeg har brugt rigtig, rigtig meget i min barndom på at sidde. Og det er nærmest en billedbog for kampsports. Udøver for taekwondo-udøver, hvor man kunne. Så hvis der var noget, jeg ikke havde lært til træning, eller var utålmodig, at jeg ville lære noget nyt, så kunne man kigge i denne her, og så var der en beskrivelse af et billede af præcis, hvordan den her øvelse skulle laves. Så det var min bibel som barn, det her. Det var det. Hvad betyder venskaber for jer? Hvis jeg skal starte, så et godt venskab, det er en, man kan stole på og være sammen med. Og et godt venskab, det er også, at selvom man måske ikke ses igennem lang tid, så er man stadigvæk venner, når man ses. Men mest det, man kan stole på hinanden, og hvis man er lidt ked af det en dag, eller har nogle problemer, så er der nogle venner, man kan snakke med. Jeg har en rigtig god ven, som jeg gik på skole med i København for de her 40 år siden. Han bor i Norge, Oslo. Vi snakker sammen en gang imellem. Vi er stadigvæk venner, selvom vi ikke ses. Og sådan har jeg flere, også fra skoletid. Og hvor vi bor, og dem, jeg har arbejdet sammen med i politik og på firmaet og kunder. Folk, man kan stole på, hvor man også en gang imellem har lov til at gøre noget, der er lidt skævt. Altså, tal med, hvis man er ked af det. Det er også rart at have sådan noget. Ja, jamen det er ja. En, man kan stole på. En, som du også siger, en i perioder, man måske snakker med hver dag. Men også, jamen, så kan man måske have nogle måneder, hvor man ikke snakker sammen, og så er det egentlig det samme, når man så endelig får ringet sammen igen. Der, hvor man finder ud af, at man har en rigtig god ven, det er den dag, hvor man er ked af det, og tingene ikke er på plads, og så man stadig venner bagefter. Mm. Det er jo sådan, det er. Ja, dem, der kan tage imod en undskyldning, og give en undskyldning. Ja. Hvad er jeres største drømme? Du tænker firmamæssigt eller generelt? Altså, det er svært. Generelt. Ja. Ja, man har mange drømme, altså hvis man trives godt og har det godt og bor et godt sted og er glad hver dag, så synes jeg, man har gjort meget. Yeah. Og det kan vi jo kun prøve på. Ikke? Men det er dejligt også at kunne gøre andre mennesker glade. Det har det godt med. Ja. Find, man har gjort en forskel for nogle andre. Og din største drøm? Jamen det tror jeg meget. Det, altså, at man er i en tilværelse, hvor man er altså, glad og tilfreds, og ikke at man behøver at være lykkelig hele dagen, men jeg tror, man skal føle lykke bare på et eller andet tidspunkt hver dag. Så tror jeg egentlig, man har gjort det godt. Hvad vil du anbefale til vores seere? Men jeg vil anbefale dem, altså jeg synes jo, dem af jer, der måske for eksempel ikke har prøvet at læse en bog, så prøv at tage fat i en rigtig bog, og så sætte jer hen og læse den. Man slapper af, og man bliver renset i hovedet, og I bliver klogere. Og så vil jeg anbefale jer også at dyrke noget sport. Det har I godt af. Det har vi altid gjort i vores familie, kan jeg sige. Jamen, så vil jeg runde af og sige mange tak for det interview. Det var meget spændende at høre, hvad I havde at sige om trykkeri. Jeg vidste nemlig ikke så meget. Jeg tror, vi ikke vidste så meget. Ja, jeg vidste heller ikke så meget. Nej, det er meget spændende. Så det var god fakta og viden, vi fik af jer her nu. Ja. Tusind tak for det. Selv tak. I er altid velkommen. Tak for i dag, og vi håber, I kan lide bøgerne ligesom os.